Gurlig Genetik, hun er altså efterhånden nået rimelig langt i sin karriere. Hun er kærlighedssprogskonsulent. Det er niveau nummer 6 ud af 10, så hun er super godt på vej mod toppen. Men nu er det altså weekend, og hun har åbenbart besluttet sig for at bruge weekenden på at sidde og spille computer. Ah, og dog, fordi vi mødte jo ham her, Kalle. Eller, ham har vi kendt i lang tid. Men vi besluttede os for, at ham skulle vi prøve at date selv. Fordi det var lidt kedeligt bare at gå herhjemme. Og jeg spurgte faktisk jer i sidste episode, om I synes, vi skulle prøve at få et barn med Kalle. Altså bare for at se, hvordan barnet kommer til at se ud. Nu er Gurlig Genetik jo kendt fra hendes eget tv-show, der hedder Ekstrem Dating med Gurlig Genetik, hvor at de forskellige gæster, de fik børn med hinanden. Og Kalle, han har jo allerede fået et barn med Olivia Bluecastle. Ja, han blev vist lidt træt af, hun bare sad og spillede computer. Hallo Kalle, bliv lige her. Kalle blev ikke her. Okay. Men der var overvejende stemning for, at de synes vi skulle prøve at få et barn med Kalle Rødtop. Altså, der er jo ikke nogen, der siger, at vi er nødt til at beholde barnet for evigt, selvom det kan da godt være, det er hyggeligt. Du kan måske allerede nu skrive, hvad du synes, der skal ske med det her barn, hvis vi får et barn. Så har vi da i hvert fald styr på det. Okay, der står lige de her havenisser herinde. Dem har vi bare fået lov til at beholde. Der er jo sådan et event i Sims i øjeblikket. Det er det her ikon, vi ser heroppe. Jeg har lavet den første uge, og den næste bliver låst op for om 7 timer. Så det er i hvert fald, når I ser den her video. Men der skulle man gøre nogle forskellige ting, som der står heroppe i opgavebaren. Og så kunne man få alle de her ting. En gyserkanin. Det er en samleobjekt. Så er der den her dødsofon, som man kan bruge til at hidkalde manden med lægen. Så er der madlavning bind 1, vi skal spise. Det er noget, man skulle bruge i de her opgaver. Så er der nogle øreringe, vi kan bruge ind i lav en simmer. En energieleksir, så man hurtigt kan få energi. Grundudfordring uhyggejæger. Grunde, som har denne udfordring, vil fylde simmer med en sælsom spænding og tiltrækker andre simmer, som leder efter uhyggelig morskab. Og en lykkeeleksir. Altså, vi kan jo godt prøve at inkorporere de her ting i vores spil. Nu var det ikke lige den her husholdning, jeg lavede det på. Men de ting, som er sådan generelt for alle vores spil, dem kan vi da godt sætte ind. Så vi kan tage dødsofonen her, ikke? Og så kan vi sætte den ind lige præcis, hvor vi vil. Vi sætter den da lige her på sofabordet. Så kan vi lave et sæt tøj, hvor Gurlig har de nye øreringe på. Altså, det med, de passer jo super godt til hendes outfit, men altså, nu prøver vi det lige, ikke? Det er dem, der ser sådan her ud. Okay, så der hænger en læ i dem. Jamen, jeg kan ikke se så meget her, vel? Og dem kan vi simpelthen få i alle mulige farver. Jamen, det vil jo nok give mest mening med sølv her, fordi hun også har sølvsmykker på ellers. Og så har vi grundudfordringen, som vi kan prøve at sætte på. Det gør vi herinde i byg, og så herop og der. Og så skal vi simpelthen vælge grundudfordringer. Den er her, simpelthen. Og så vælger vi den, der hedder uhyggejæger. Der må være noget i luften her, som fylder dig med en sælsom spænding, og det tiltrækker andre simmer, som leder efter uhyggelige morskab. Okay. Men så synes jeg simpelthen lige, vi inviterer Kalle forbi i morgen. I morgen er det søndag, og mandag, der skal vi arbejde igen. Indtil da, der kan hun gå i gang med at skrive en bog. Hun er simpelthen i gang med at skrive en bog, der hedder Sådan får du en kæreste. Sådan der, hun blev færdig, og hun har simpelthen gennemført den første milepæl i hendes stræben. Så skal hun skrive 15 timer i alt. Det er jo nemt nok, for hun har allerede 13 timer. Og hun skal skrive 5 gode bøger. Det ved jeg ikke, om det bliver så nemt. Nu må jeg endelig ikke glemme, at Gurlig også skal udgive sine bøger. Vi har jo allerede lavet et par stykker. Jeg ved ikke, hvorfor hun har lavet en, der hedder Tia har ikke brug for en lur. Det der gik hun lidt på autopilot, ikke? Men hvad? Kan vi ikke udgive den? Og det skal vi måske gøre på computeren. Eller er det postkassen egentlig? Ja, ja. Selvudgiv. Der skal vi bare selvudgive alle de her bøger, ikke? Strik for de små. Ja, hun må godt være overpræsterende. Og sådan får du en kæreste. Og så kan hun ellers godt lægge sig ind og sove, ikke? Ej, hvor er det hyggeligt, det er snevejr. Jeg kommer mega meget i sådan en hygge vinterstemning nu. Nu flyttede vi jo i februar måned, og der har ikke været sne siden februar, så vi har faktisk ikke oplevet sne her, hvor vi bor nu. Det var vildt hyggeligt sidste vinter, hvor der var sne. Vi var ude at kælke en hel masse sammen med vores datter, og det er simpelthen bare så hyggeligt. Sne er bare meget federe, når man har børn. Men nu, hvor det bliver rigtig vinter igen, så har vi jo faktisk 2 børn. Og den ene skal ikke kælke endnu. Men næste år, ej, der skal kælkes igennem. Prøv lige at forestille jer 2 små børn på en kælk sammen. Ej, det er hyggeligt. Nå, Gurlig, ud og få et bad, og så hidkalder vi altså lige Kalle bagefter, ikke? Men vi har lige ringet til ham og inviteret ham forbi, og så ringer han med det samme og spørger, om vi vil gå på date. Altså, nej, jeg har ikke lyst til at tage på den skrigende lama. Kalle, du kommer her hjem, og han er der. Og jeg synes simpelthen bare, vi skal komme til sagen med det samme. Vi prøver at få et barn med ham.
Se, vi har fået penge fra vores bøger. Ej, vi skal bare skrive nogle bedre bøger. Jeg synes faktisk, forfatterkarrieren, eller ikke for karrieren, men forfatter, jo, det er en karriere. Det kan vi godt kalde det, fordi hun er også iværksætter, ikke? At være iværksætter som forfatter, det er noget af det, der er sjovest i Sims, fordi man bare får sådan en bunke penge hver dag. Men vil han slet ikke have børn, eller hvad? Han siger, nej, det har jeg prøvet en gang, den gik ikke. Kys, så det damper. Og prøv at få et barn. Hold da op, det damper rent faktisk. Ej, det vidste jeg ikke, at det kunne. Okay, så tager du lige et billede af hende. Super. Han vil gerne have et barn. Jeg ved ikke, hvorfor de nøler sådan. Hvad foregår der? Kan de ikke få et barn, eller hvad? Er Gulli blevet gammel siden sidst? Nej, så ville hun ikke have muligheden. Nu ringer Tennis Blå. Ja, du skal bare have en ny karriere. Det gør du bare. Se, Gulli, hun er altså kun voksen. Hun er ikke gammel, selvom hun har gråt hår. Det var bevidst, fordi jeg gerne ville have det til at ligne, at hun holdt sig godt. Nu går I herover, venner. Og så prøver I at få et barn. Altså, det har de simpelthen ikke lyst til. Jo, de gør det. Okay, de gør det. Sådan. Vi skal have et barn i den her husholdning. Hvis det kan lade sig gøre. Det er jo ikke en selvfølge. Okay, Gulli, hun er faldet søvn igen. Nu skal vi lige ud og tage en graviditetstest. Det går lidt stærkt her. Vi er nødt til at vide besked, ikke? Vi skal på arbejde i morgen, og vi skal vide, om vi skal skrive op til barsel og sådan noget. Sådan. Gulli venter sig. Prøv lige at se der. En lille bitte mave. Det er sjovt. Så kan du egentlig godt tage hjem igen, Kalle. Så har vi faktisk ikke rigtig behov for det mere. Nu skal vi måske bare lige skrive lidt på vores... Vi kan skrive en genrebog. En novelle. Så vi skriver en novelle, der hedder Hvad gør man, hvis afkommet ikke tæller? Få sat ord på din fortvivlelse og kom videre i livet. Det bliver en meget speciel novelle. Men den er skrevet med hjertet, ikke også? Og mens Gulli hun lige får skrevet sin novelle, så skal vi faktisk lige sige tak til denne måneds Mega Safir og Monster Safir. Hvis du ikke ved, hvad det er, så kan man være noget, der hedder kanalmedlem på kanalen. Der er tre niveauer, og som en ekstra fordel til Mega Safir og Monster Safir, som er de to øverste niveauer, så får man et shoutout hver måned. Og denne måneds Monster Safir, det er Jeanette Lauritsen, det er Freja Kirkaks Mikkelsen og Ulve Dronning. Super fedt, at I stadig støtter på det allerhøjeste niveau. Det skal I selvfølgelig have tusind tak for. Og denne måneds Mega Safir, det er Alex, Elias, Kami Simming 03, Yugi, Sweet Pikachu, Hi YouTubes og Naturspot.dk. Der er så også efterhånden en del Mega Safir. Men I skal selvfølgelig også have tusind tak for støtten, det er jeg rigtig glad for. Og selvfølgelig også tak til alle almindelige Safir, det vil sige kanalmedlemmer. Og også tak til dig, der ser med. Og så lige sådan en ekstra tak til alle jer, som der valgte at nominere og stemme på mig til Simba-prisen. Jeg vandt heller ikke i år, men altså ved I hvad? Det gør mig ikke så meget, fordi jeg kan ikke lide at være i fokus. Og jeg er ret sikker på, at jeg ville besvime, hvis jeg nogensinde skulle op på en scene. Men det er bare rigtig dejligt at vide, at I sidder så mange derude og støtter mig, også selvom min kanal ikke er den allerstørste i verden. Det betyder ikke noget, om man er den største, men bare det at vide, at der er så mange af jer, der kan bruge det, jeg laver til noget, det er simpelthen bare det bedste. Så tusind tak for det. Så er Gulli blevet færdig med endnu en bog, og hun skal ud og lave noget mad. Stop lige, jeg skal nok bestemme, hvad du skal lave. Du kan bare spise rester i dag. Der er faktisk ikke rigtig nogen grund til andet. Så der har vi en frugtsalat simpelthen. Okay, 2 gange frugtsalat. Jeps, du er sulten i dag, var Gulli? Men du spiser jo også for 2. Man skal ikke spise for 2. Så tager man for meget på. Uha. Vi sætter lige det andet måltid tilbage i køleskabet, ikke? Og så skal hun da lige ud og have udgivet sin bog. Men hvad står der også her? Selv til udgiver. Åh. Jeg ved, hvad vi får mest ud af. Nå, så hvis man selv udgiver, så får man mindre i royalties. Hvorfor skulle man så vælge det? Jeg så slet ikke den her mulighed før. Måske det er, fordi hun ikke har haft mulighed for at sælge til udgiver før. Det kan jo godt være, at fordi hun ikke var så kendt og ikke havde skrevet så mange bøger, og bøgerne ikke var så gode, at udgiverne tænkte, du kan ikke bare komme her og tro, du kan skrive en bog. Den må du selv sørge for. Vi skriver lige en romantikbog mere. Det er et af Krevits forslag til titel. Sådan scorer du ham med de bedste gener. En guide til påklædning af uld. Ja, det jeg er sikker på bliver en topsælger. Det er der rigtig mange, der gerne vil have, ikke? Jeg synes virkelig, det føles som om hendes behov går i stå. Altså hun vågnede sådan 9 i morges eller sådan noget, og hendes energi, den er altså ikke kommet længere ned. Eller altså jo, den er kommet lidt ned, men nu klokken over midnat. Hun burde være mega træt. Har vi sådan en eller anden fordel med, at hun ikke bliver træt? Det ved jeg simpelthen ikke. Næ, det har hun da ikke. Heller ikke den, der hedder sjældent søvnig. Nå, men hun er færdig med sin bog, så vi sælger lige den til udgiveren. Og nu er hun ved at blive en stjerne. Interessant begynder. Det kunne være fedt, hvis hun blev sådan en anerkendt forfatter, ikke? Det manglede bare. Gulli genetik, hun skal da være kendt. Nå, men det kunne være, det lige var toilettid, før man går i seng.
Jo, jo, hun har den her sjælden søvnige. Hvorfor kunne jeg så købe den igen? Nå, det giver jo mening så. Åh, det er ved at være tid til at tage på arbejde, men vi skal lige betale regninger. Heldigvis så har vi ikke så dyre regninger. Vi kan også sortere uvigtig post. Eller hun kunne tage på arbejde, som hun gjorde. Okay, fint. Og så har vi fået royalties. Okay, vores seneste bog, den er altså... den er god. 134 simoleoner hver dag. Så lad os se, om hun bliver forfremmet i dag. Tennis Blå ringer og siger, at han fik sit job. Det var godt. Så Gurli er kommet hjem fra arbejde, men hun er ikke blevet forfremmet i dag. Men i morgen må hun da blive forfremmet. Hendes præstation er fremragende. Så skal vi bare lige hjem og drive vores hotline. Og så kan hun ellers slappe af og skrive resten af dagen. Så Kalle Rødtov kommer lige forbi og snakker om flyttebiler og sådan noget. Jeg var i humør til det, så jeg håbede, at hvis jeg lige kom forbi, ville du måske også være frisk på lidt kaleri. Hvad? Det ved jeg ikke. Vi er lige i gang med noget. Kalle, har du ikke fået rigeligt? Vi skulle bare bruge dig til at lave et barn. Nu er hun gravid, så ved jeg altså ikke rigtigt, om vi skal hænge ud mere. Kan du ikke gå ud og lave noget mad til hende? Okay, jeg er vild med musikken, de har sat på. Det er sådan Sims 2-nostalgi. Ej, hvor lækkert. Det kunne egentlig være meget sjovt lige at hidkalde manden Malene, bare lige for at gøre Kalle lidt bange. Så det kan man altså bruge den her til. Åh, oh, det er toilettid. Det kan gå meget stærkt, når man sådan lige har en... Hvad foregår der der? Hvad foregår... Okay, fint nok. Fint nok der. Jeg synes bare, det så ud som om... Det gør det altså også på afstand, ikke? Prøv lige at se. Maven, den stikker altså ud af blusen. Åh, oh, nej. Men hvor er manden Malene? Så glemte hun det? Eller hvad? Når han kommer derover. Halløj! Velkommen til mit hus! Skal vi lave en flirtende præsentation? Eller en romantisk præsentation? Det tror jeg ikke, Kalle Rødtop så. Vi fik ikke engang hils på ham. Jamen, altså, vi hilser bare normalt. Vi kan fortælle ham den store nyhed. Hey, jeg er ved at lave endnu et barn, som du kan høste sjælen fra på et tidspunkt. Gurli er endnu en gang taget på arbejde, men hun er ved at miste sin plads i spotlyset. Nu kan hun tage familieoverlov. Og så er det klart, hun er ved at miste sin plads i spotlyset. Det er hvad der sker, når man får børn. Vi må skrive nogle flere bøger. Ej, om det er nabolagshandleplansduden, han er kommet. Han kommer ikke ind. Det behøver han så heller ikke. Hvad følges I, eller hvad? Nej, nej, hvad foregår der? Altså, jeg mener det. Plastika har lige ringet og sagt, at det gik mega godt med, at hun prøvede at date Cameron Fletcher. Og det er ikke ham her. Ej, få den der lær klump væk. Nu har hun mistet sit kendisniveau. Åh, oh, nej. Jamen, vi prøver bare igen, ikke? Hey! Gurli har låst op for den hårdt arbejdende livsstil. Det manglede også bare. Jeg ringer for at fortælle dig, at din tip-tip Olle Grandfætters forhandværende svigerinde småfar er gået bort. Og en eller anden grund har han efterladt en betragtelig arv til dig. Vil du tage imod den? Altså... Vi har ikke nogen penge-troubles her, men vi ved jo, at det rigtige svar det er der nogle betingelser. Og så er en af betingelserne, at der ikke er nogen betingelser, og derfor så fik vi de 2.000 simoleoner. Men vi er simpelthen blevet forfremmet til romantisk sundhedsekspert. Så har hun fået en bonus på 1.505 og en kærlig lille bogsamling. Og vores husholdning overholder alle aktive nabolagshandleplaner, så får vi rabat på vores regninger. Så tror jeg simpelthen bare, vi... Lige med det samme går i gang med at skrive endnu en bog. Jeg tror, vi fortsætter med romantikbøgerne. Det er ret godt, ikke? Vi har et forslag mere fra Krevit. Sådan scorer du over evne. En guide til hjemmelavet mad, der får din hud til at skinne. Det er en god titel. Jeg synes godt nok, det er gået hurtigt med hendes graviditet. Vi er allerede tredje trimester. Jeg synes lige, vi er startet. Så har vi skrevet en bog. Lad os få udgivet den, så hun kan blive kendt igen. Den seneste bog, Gurli har skrevet, er blevet nomineret til en pris. Hold øje med næste prisuddeling på søndag kl. 19 for at finde ud af, om hun har vundet. Så er hun kendis igen. Bum. Vi bør nok lige gå ind og sove, fordi hun er faktisk rimelig træt. Men det var da lidt fristende at gå i gang med at skrive en bog mere med det samme. Gud, vi har fuldstændig glemt hendes daglige opgave. Driv hotline. Gurli, du stod op og begyndte at spille computer. Hun er nødt til lige at drive sin hotline. Vi behøver heller ikke skrive. Hun skal bare drive sin hotline. Den er vigtigst. Jeg ved ikke, om vi når det. Åh, hun skal på arbejde om 3 timer. Hvor lang tid tager det egentlig? Om 2 timer, men hun er 50% gennemført. Det burde lige akkurat gå an. Måske, hvis vi kommer lidt for sent på arbejde. Ej, den går. Nu er det 75%. Arbejder. Okay, vi har gennemført den, og hun skal på arbejde om 1 time. Super. Så kan vi lige skrive en genrebog. Skriv noget poesi den her gang. Så det her, det er bare mig, der sidder og lukker lort ud, ikke? Men vi vælger at kalde den Kærlighed er som en dues vinger, fjerlet og flygtig.
Jeg ved ikke, hvad det skal betyde, men det er poesi, så det er sikkert meget poetisk, ikke? Og så skal hun på arbejde lige om lidt, og så kan hun jo sådan set bare fortsætte med at skrive, når hun kommer hjem. Men nu kom vi da i gang, og det er det vigtigste, ikke? Okay, ham der med de bedste gener, det er blevet mere værd. Men vores nyeste bog, den er altså ikke sådan... Den tjener ikke lige så godt ind som den forrige. Så vi bliver ikke ved med at bare tjene mere. Åh nej! Gurli har fået vejr, mens hun var på arbejde. Hun er ikke på arbejde mere. Nej, Gurli! Og du har faktisk sådan en... Vi behøver slet ikke tage på hospitalet. Vi har sådan en herinde. Det er jo datingboligen, ikke? Gurli skal have et barn. Ej, det går så stærkt, og nu nåede jeg slet ikke at spørge jer om navneforslag eller noget. Okay, hvilket barn bliver det? Ej, det bliver så spændende. Det er en dreng. Og han hedder genetik til efternavn. Hvad skal han så hedde? Gordon. Gordon genetik. Eller Gorm. Er det ikke lidt bedre? Gorm genetik. Det lyder pænere. Sådan. Gurli og Kalle fik en baby, og ja... Fordi det er en dreng, så har han fået samme hudfarve som faren. Selvfølgelig. Ja, okay. Men som jeg spurgte tidligere, hvad skal der ske med den her baby? Skal vi beholde den selv, eller skal vi flytte den ind hos Kalle? Det kunne jo være meget sjovt at se, hvordan den kommer til at se ud, når den bliver ældre. Og jeg kan allerede mærke, at jeg synes, det er svært at overskue med et barn. Nå, men han er glad og tilfreds lige nu, så... Men der står stadig her, at Gurli er på arbejde til klokken 17. Den er ikke helt sand, men lad os da lige gå ind og fortsætte skrivningen af vores bog. Det kan vi jo lige så godt nu, hvor vi lige pjekker fra arbejde. Tennis blå ringer. Jeg har tænkt på, at jeg gerne vil lære Nina Caliente bedre at kende som ven. Ja, giv den nu gas. Ej, men altså, jeg forstår ikke, hvorfor de ringer til mig altid. Baby græder. Men Gurli har tjent et godt stykke arbejde. Eller hun har tjent penge og har gjort et godt stykke arbejde. Nå, vi skal lige give den her baby noget mad. Sådan der. Spis noget, lille ven. Kalle ringer og skriver tillykke med det nye familiemedlem, som om han ikke ved, det er hans. Så er hun blevet færdig med sin bog. Lad os lige sælge den til en udgiver, og så kan hun gå i gang med sin hotline bagefter. Niveau 3 i iværksætteri-færdigheden, eller iværksætterfærdigheden. Nå ja, og så har vi jo fået sådan en her. Sådan et lille håndaftryk. Det er sødt. Jeg kom lige i tanke om, at vi kan jo faktisk hyre en barnepige. Så er det måske ikke så svært igen at tage sig af babyen. Hun kommer lige om et kvarter. 10 minutter, du. Bare rolig. Jeg er barnepigen i Yamaguchi. Jamen, det er fint. Du må godt skifte ble og rydde op og det hele og alt det gode. Gurli skal lige på toilettet. Og så er det måske også fint, når hun kommer ind og får sovet lidt. Ikke? Hun har også haft en hård fødsel og sådan noget. Hallo? Skal vi tage babyen ud af soveværelset, eller hvad? Det går ikke, hvis han ligger og græder, når Gurli skal sove, vel? Ej, Gurli har en dårlig morgen. Hun er lige blevet vækket af sin baby. Så har vi ikke engang nogen blæspand? Det kunne godt være, at vi egentlig skulle... vi kunne indrette det her over til babybolig. Det er en god idé. Det gør vi lige. Så fjerner vi også køkkenet og sådan noget herovre, ikke? Se, sådan. Der må gerne være en seng herovre. Jeg tænker måske, at barnepigen kan bo der. Eller, det ved jeg ikke. Det kommer hun nok ikke til. Eller han. Men vi flytter i hvert fald lige babyen derovre, ikke? Ved I hvad? Jeg laver en fuld makeover af det her rum. Det bliver så godt. Så har vi fået et lidt opgraderet babyværelse. Altså, det er jo ikke det fedeste værelse, jeg nogensinde har bygget, vel? Jeg synes, badeværelset er federe end selve værelset. Hallo, barnepige, kom lige derover. Hallo? Ej, han kan jo ikke høre den. Så er vores tid sammen slut for i dag. Ej, helt ærligt. Hvad med så en butler? Er de ikke sådan fuldtidsbørnepassere? Nej, jeg ved det ikke. Du skal have mad. Gurli skal på arbejde med en team. Jeg håber da, der kommer en barnepige, hvilket minder mig om, vi fik overhovedet ikke sat en blæsband ind. Den skal vi have. Her er en barnepige. Det vil vi gerne bede om. Sådan. Så kan vi jo sådan set godt tage på arbejde, ikke? Ej, det er samme barnepige. Jeg tror ikke helt, han fatter, han skal herover. Jo, han har hentet en flaske. Sådan. Hvor blev han af? Han står derude og glor. Altså, der er ikke... Nå, det er måske fordi, den her er låst for alle andre. Giv adgang til medarbejdere. Vi låser den bare op. Det er fint. Nå, men vi skal se, om Gurli hun bliver forfremmet i dag. Det glæder jeg mig altså til at finde ud af. Jeg har et problem med ham babysitteren, og det er, at han bliver ved med at sætte sig over for os i fjernsyn. Og så lige så snart han har sat sig, så skal han over igen. Jeg plejer jo altid at tage de nyfødte, og så lave aldersovergang med det samme, fordi jeg synes, babystadiet er kedeligt. Men altså, bliver de nogensinde børn, hvis ikke man gør det? Jeg har tænkt mig at finde ud af det. Men måske vi skulle lave et lille fjernsyns-setup til vores barnepige herover, så han ikke behøver at... Gå derover hver gang. Vi hænger da et lille fjernsyn til ham her. Og så skal han da have en lille sofa. Er det ikke fint, den står der, og fjernsynet hænger der? Eller
Skal vi hænge det sådan her? Det er lidt mærkeligt, ikke? Jeg tror, vi flytter bjørnestolen her. Den er også bare i vejen. Sådan der, dude. Så kan du bare sidde herover. Så lås... Nej, vi kan ikke låse den der for medarbejder. Så kan han ikke komme over og hente nogle flasker eller noget. Men altså... Ej, så går han. Wow! Ah! Der sker ting. Den simmer er et mesterværk. Det ser ud til, at Gulli er blevet venner med en idealistisk simmer. Idealistiske simmer er kreativt begavet. De går ofte op i musik eller kunst, uanset om de selv skaber eller bare nyder andres kreative værker. I forhold til simmerens præferencer, vil du så sige, at Gurli godt kan lide idealistiske simmer? Ja, ja. Og så skal vi vælge en linje. Jep, super. Matchmaker eller parterapeut? Jeg vil helt sikkert sige, at Gurli Genetik, hun startede jo med at være en matchmaker. Hun fandt simmer, der skulle deltage i hendes datingprogram, og så skulle hun finde ud af, om det var et match. Parterapeut er også sjovt, men jeg tænker, at matchmaker, det er helt sikkert Gurlis ting. Sådan, for fremmede. Hun har fået en ny uniform og foreslår potentielt match. Det er noget, hun kan gøre med folk, tror jeg. Så har hun fået en bonus også. Prøv lige at se den uniform her. Sådan, nu ligner det noget, ikke? Prøv lige at se, hvor hun matcher barnet. Ej, det er jo bare præcis samme farve. Nej. Jamen altså, jeg tænker... Ærligt talt, gud, hun kan tage på arbejde uden for arbejdstiden. Det må hun da næsten også. Vi tilkalder lige en babysitter igen. Eller en barnepige. Sådan. Det er ikke dig, vel? Hvem er ham der? Det ved jeg ikke. Okay, hun skal faktisk nå niveau 5 i karismafærdigheden for at blive forfremmet igen. Og så skal hun research steder til dates på en computer. Jamen, hun skal helt sikkert bare i gang. Jeg ville ellers tænke, hun skulle prøve at tage på arbejde uden for arbejdstiden. Men nu skal hun altså bare i gang med at tale, eller... blive bedre til karisma. Og så forestiller jeg mig faktisk, at det der med at tage på arbejde uden for arbejdstiden, det må blive i næste episode. Det bliver super spændende med en helt ny retning for Gurli. Jamen, jeg er helt stolt af hende. Men hvis du godt kunne tænke dig at se mere, så vil jeg blive mega glad for, hvis du lige skriver en kommentar. Det er altid en kæmpe hjælp, når jeg får kommentarer fra jer. Og hvis du godt kan lide mine videoer, så vil jeg selvfølgelig også sætte pris på, hvis du vil abonnere til kanalen. Men ellers, du skal have tusind tak, fordi du har set med. Ha' en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video.